børnekister. Ja. Det er næsten... Det er ikke til at holde ud. Nej, de er tunge at bære. Men de er ikke... Ja, ikke fysisk. Det er så men, let, ja. Det, ikke. Ja. ja det er... Jamen, velkommen til ja, tak. min podcast, Akadema. Nu har det jo faktisk været ret sådan offentlige mennesker. Det mm. er du vel også? Ja. nej nogen kender mig. Nogen kender dig. Ja. Men det... Mest, mest på den dårlige måde, ikke? <laughs> ja, okay. Ja. Nu, det primære formål er jo, at jeg ikke, ikke, har, ikke har et job. Så derfor inviterer jeg gæster ind, som, hvor det har lidt skulle være sådan, de skal hjælpe mig med det. Mm. Så derfor har jeg en masse spørgsmål, jeg gerne vil stille dig. Det er fedt. Og så kan det jo være, at jeg bliver bedet kvinde. Ja, bare kalde det bedemand. Det der med Nå, det okay, der det gider vi ikke. Jeg synes det. Nej, altså. Bede person. Nej, det er bedemand. Okay. Ja, men er det ikke? jeg ikke det er ikke for at være sådan sexistisk, hedder det det? Nej, ja. Ja, men det er bare fordi det synes jeg ord, det det findes. Det findes. Og, og jeg synes bare man kan bruge det både på på mænd og kvinder. Er det egentlig en beskyttet titel? nej. nej. Ligesom journalist, så kan alle så gå kan alle... i morgen og blive bedemand. Interessant. Ja. Og det er ikke, altså jeg siger ikke bedekvinde, altså der findes jo de her bededamerne, al respekt til dem, at de også kalder sig det, og bruger navnet. Men jeg synes bare, altså min kæreste, har jeg ansat i firmaet, hende kalder jeg også bedemand. Ja. Der ringer en bedemand til dig lige om lidt, ja. og så er den en kvinde, der ringer, ikke? så ja. må, må folk så finde sig i det. Men det er, nej, det er ikke en beskyttet titel. Okay. Ja. <laughs> så, er Sylvester Bedemand dit fulde navn? Øh, nej, men det tror folk. Ja. Ja. Så jeg hedder Sylvester Vinter. Okay. Øh, men, men, mit, øh, mit so -navn, det er Sylvester Bedemand. Så derfor så, øh, ja, så tror, så tror folk, at, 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 jeg også hedder det, fordi nu har min datter også valgt at kalde sig øh, Luna Bedemand. Ja, hun siger Luna Bedemand i nogle videoer. Øh, så derfor tror de, at vi er familien Bedemand. Ja. ja det er det. Har du overvejet Preyman? Preyman? Ja. Yeah. Nej, det er nok mere for noget for, for præster. Okay. Ja. Jeg beder ikke så meget. Nej. Men øh, jeg kan bedre lige det engelske navn for bedemand, det er Undertaker. Ja. Ja, en undertager. Ja, det er sejt. Ja. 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 <laughs> Sylvester <laughs> under... Undertaker. Ja, men det overvejede jeg også først at hedde, men det bliver nok sådan ja. lidt for... Ja. Vi skal også have det grå guld på Facebook med, ikke? Ja. Det er korrekt. Ja. Har du mange kunder øh, fra miljøet? Øh, i... Nej. Øh, ikke... Øh, ja, det kommer an på, et miljø det ja, er, øh, men det miljø, du tænker på, der har jeg ikke. Øh, men jeg har, øh, jeg har haft en, men det var sådan... Øh, det var en, en veteranklub, også sådan, øh, med rygmærker og det der rigtige øh, biker-typer fra Jylland. Ikke? Øh, der havde jeg øh, en, der hed Pete, der hed Pete PTSD, og øh, han var medlem af en... Øh, jeg kan ikke kalde det en rockerklub, men en bikerklub. Det, er, jo bare en motorcykelklub. Det er bare en motorcykelklub, ja. Øhm, men den er lovlig eller ej. Så, øh, så hvad hedder det... Øh, så havde vi ham, henter ham over i Jylland og, og kørte ham ind, og det var faktisk øh, det, var det tætteste på, at jeg kommer, fordi der kørte de med motorcykler og øh, rygmærker hele vejen over til, øh, til stedet, hvor han skulle sættes til hvile. Ikke? Så, mm. øh, så, det var det tætteste på, at jeg kommer på, okay. på miljøet. Kan man få grupperabat? Øh, ja, øh, jeg har en familie øh, i går. Jeg siger ikke nogen navn, men øh, for to måneder siden, der, der dør hendes øh, svigermor, og øh, nu dør hendes far, så ja. her. Øh, og, øh, og så kører jeg selvfølgelig ud til familien øh, og siger, Jamen, det ligger så tæt op på hinanden, så jeg, jeg, jeg tænker, at I får sgu lige et par tusind i, okay. i rabat, fordi det må være mest fair, når ja. man... Øh, når man, øh, når man skal, skal punge ud for en to begravelser. Ikke? Vi ja. talte lige før om, hvor, hvor omkostningstungt det kan være. Ja, ja. Ja. ja, Hvilken motorcykelklub var du medlem af? banditers Ja, det er det jo snart Banditterne. ikke mere. Banditterne. ja, men det er de jo, ja, det er, det jo stadig, men de, er, de, de, kan jo så bare måske snart ikke kalde sig det mere, sådan officielt. Nej. Det, det, det er i hvert fald noget, der... Jeg ved ikke, om det er blevet vedtaget, men... Øh... Er ikke, jeg ikke jeg følger fandme ikke så meget med. Nej, det gør jeg heller ikke. Nej. Ikke, ikke på det der punkt. Det, det, Nej. Det, det kunne ikke... Øh... Mere end for bedemandsverden følger du med. Ja, ja, ja. ja. Der er... Er, der, er, der, er, der, meget forskel på de to miljøer? Bedemænd og, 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 rocker og, og, motorcykelmedlemmer? Og nu du siger det, så er der faktisk... Øh meget store ligheder øh, ja. i den måde, som øh, både andre bedemænd, de, de, de hvad hedder det, øh, har gebyrer og, øh, og, og hvad hedder det, opkrævninger for kunder, som takster, man ikke rigtig ved, hvad Jeg har prøvet at gennemskue nogle af dem, hvor, øh, hvor jeg nogle gange tænker, hvor jeg sidder og kigger lidt rundt omkring i branchen og siger, hvordan gør de andre? Hvor, at, øh, men er det ikke sådan lidt rockermetode at putte noget gebyr på, som... Måske ikke stemmer? det er jo det svar, at så jeg kommer over til dig og siger, Jamen, øh, hvis du skal lave den her podcast der, så skal jeg have lov til at beskytte dig for nogle, øh, nogle, nogle gebyr. Ja. Ja. Det er lidt det samme, Ej, tænker jeg. det er jeg. det samme. Ja, lidt. Ej, men, men bortset fra, at de ikke kommer med rygmærker, men øh, med sorte jakkesæt ja, i en ja, Jeg ja. synes, jeres outfits ja. er langt pænere. Ja, det er vel generelt. Ja, ikke? Jo. Det, det, der er noget stilet over det der. Men det er også blevet lidt feminin, for de gamle dage, hvor du så øh, de der helt gamle biker. ja. Det var sådan lidt langhåret, og det der pandebånd derovre, og, og det der, ja, hvad hedder det, øhm, store styr og korboldstøvler ja, øh, ja. og sådan noget. Nu er nu det jo sådan ja. mere Gucci og ja, øh, Prada og, og De har lige, noget. virkelig taget ja. altså et skimærke til sig, ja. <laughs> som det giver nul mening. Nej, det bliver lidt femset øh, øh, ja, ja. nogle gange, men ja. det er det sådan, det er. Hvordan vil du gerne dø Altså i mange år ville jeg rigtig gerne bare blive skudt, altså øh, fordi det var... Det var sådan, på? Ja, det, jamen, det var også... Altså det går stærkt, forestiller jeg mig i hvert fald. Jeg kommer selvfølgelig an på, at man bliver skudt i benet og yeah. forbløder, ikke? Men hvis du bare bliver skudt i hjertet... Øh, jeg har altid sådan også tænkt, hvad kunne jeg ikke tænke mig at dø af? Ja. Yeah. Og øh, en ting, det er øh, at falde ned for et højt sted. Yeah. Kender det der, når man drømmer, man falder? ja. Altså, Man vågner. Ja, ja ach, det er ja, så sindssygt. Det også. Og så vide, at lige <clears throat> lidt, når du står og kigger ja. ned på en, en bygning, så står du og kigger ned, og så vide, at ja. <laughs> du kan tænke, at nu dør du. Jeg så er heller tænkt bare. Jeg har nøjagtigt det samme, og jeg er redselslagen for at flyve, og så har jeg lige været i Paris med en god ven, jeg har, og så siger jeg til ham, det der med, at hvis vi bare begynder at falde, ja og jeg skal tænke nu, nu sker det. Og så siger han, det går så hurtigt, at du også mister sådan bevidstheden, imens du falder. Men det skal gå hurtigere. Du skal, lige, du skal ikke nå at tænke, nu dør jeg. Nej. Det har jeg ikke lyst til. Nej. Nej. Okay. Eller en også rigtig øvting. Du ved, den elektriske stol, altså en, og henrettelse i, du ved, hvad der er dødsdom i ja, USA. Ikke? det bruger den vi stadig i Texas. Jeg ved ikke, ja. om den blev afskaffet, men der vil jeg sgu hellere have den Der sidder du også og venter. Ja. Så er nu det nu. Ja. Og så får man bare ja. en over nakken, ikke? Men ja, det er også... Øh, men, øh, vil du stadigvæk gerne bare blive skudt, så? Mm, nej. Mm, nu tror jeg bare gerne, øh, at øh, jeg gerne vil blive gammel. Ja. Yeah. Øh, og, så, øh, og så... Hvor gammel er du? Jeg er 34. Og jeg følger 35. Men det er et held, jeg er nået hertil, vil jeg sige. Altså, ja. men, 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 men det lykkedes mig. Og så tænker jeg, når det jeg er nået starter. hertil, ja. så, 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 vil jeg hellere, så vil jeg hellere bare sidde som 80-årig, og så få et øh, hjertestop, mens jeg spiser koldt skål. Mm. Øh, og så, så bare ja, sove ind. Eller ja, sove ind. Læk, har du sådan planlagt noget. din egen begravelse? Ja, flere gange. Over flere gange. Jeg har, øh, og jeg har også nævnt det for mine pårørende. Også fordi jeg lavede først en, som vi snakker om før Jeg var medlem af folk Eller at jeg ikke var medlem af folkekirken yeah. Hvordan ville det være, hvis jeg skulle i kapel Og så nu også en, hvis jeg skulle i en folkekirke ikke? Men øh, ja Det er noget med, der skal spilles noget, øh, noget god musik Hvad vil du gerne have, der skal bliver spillet? Bob Marley Med den, der hedder Three Little Birds yeah. Ja yeah. Det, Jeg synes, det, den, den runder meget godt af yeah. Ja Sådan lidt Don't worry yeah, don't Ja, don't worry ja. ja, og så øh, Ja, og så tænker jeg jo, nu, nu, nu har jeg sådan en sort kiste, jeg havde, jeg havde tænkt på i mange år, og så så jeg det faktisk til, det var faktisk Erik Brands øh, begravelse, øh, øh, ham der, øh, oh, jeg kender os ja. her, ham, han ja. begravede ude i Holmens Kirkegård, ja. han havde sådan en sort kiste, med sådan, men så synes bare, så blev det sådan for meget, når man stod der, og så tænkte jeg, ej, det skal være en bambuskiste. Mr. James vil gerne, ved du hvem det er? Ja, han med stor skæg. Ikke? Ja. ja. Mr. James, han vil gerne have en penisformet kiste. Nå. No. Vil det kunne lade sig gøre? Ja, jeg har jeg har set flere videoer fra jeg tror det Uganda, hvor at man var man hvis man var fisker, så fik man en fiskekiste og øh, hvis man var øh, arbejdet i en pornoforretning, så kunne det være at man fik en kæmpe diller. Altså, ja. hvem ved så alt kan vel lade sig gøre, men ja. jeg tænker bare, at den skal godkendes og kunne komme ind ja. i, enten ned i et hul, eller det er så et spørgsmål, hvor stort hullet er, ikke? Ja. ja. Også til den store penis, der forestiller mig. Ja, og så også til kisten. Ja. Kiste penis. Vil du vil, vil, kunne du godt tænke dig ud af kontrol til din begravelse? Nej. Nej, det bliver for voldsomt. Okay. Ja. Men de vil også men, men alligevel ikke, fordi, medlemmer. Er de ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Er de det? Er de det? Jeg, det? Det ved jeg ikke. Jeg hører det ikke rigtigt. Jeg har hørt en øh, sang, øh, som, som jeg synes var, var sjov, fordi øh, Anders Madsen her med i, Lummer Lummer. Nå. Ja, den var meget sjov, fordi okay. han har et værd i den som Stuart, men ellers så ved jeg ikke sådan, hvem de er. Nej. Øh, eller nej. jo. <coughs> men, men nej. Dræber du eller begraver du bare? Øh, jeg, jeg begraver bare, ja. Har du dræbt? Nej. Nej. Altså, dyr har jeg dræbt, ikke? Men... Nå, hvilke dyr? Æ, en fisk. Hvordan? Æ, jeg slog den i hovedet med bagsiden af min kniv. Og Nå, så... på en fisketur, eller hvad? Ja, ja bare på Ja, okay. En ja. <laughs> <Bare> okay. Ikke. <laughs> nej. Ikke lige derhjemme? Nej, nej, nej. Nå, okay. Ja. Interessant. Ja. Har du mange lige i lasten? Øh, jeg havde mange lige i lasten. Men øh, de, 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 fleste af dem er begyndt at blive læst lidt af. Det, det er sjov, det er en sjov sætning. Ja, har du lige lasten? Har du, har du skeletter i skabet? Ja. Ja. Det er, men det har jeg. Okay. Ja, det har jeg. Det har jeg. Emil Thorup, han er din ven, ikke? Apropos ja. skeletter i skabet. Ja. Jeg har faktisk en øh, en ting, jeg sad, sad og kiggede på billeder. Jeg, jeg, jeg skulle jeg fortælle dig, at min min datter skulle nulfirmaes. Ja. Øh, på lørdag Så sad jeg på billeder igennem, faktisk i går. Mm. Så stod jeg på et billede af Mika Torp på mig. No? Ja. Er han et af dine lige lasten? Nej, nej, nej. Han er et af mine. Er han et af dine? Ja. Han kunne godt have været et af mine lige lasten. Ja. Men det var det, det var ja. Nå, altså. bare et helt tilfældigt billede. Øh, nej, vi var nøgne. Altså, ja. Men man kan ikke se vi en Kan du men, fortælle men mere om ved... det? Det kan jeg godt. Hvad vil, hvad vil du vide? Hvorfor du står nøje med Emil Torp? Jeg tror, øh, han havde et sommerjob på Godmorgen Danmark. Og nu øh, kommer det. Altså, øh, det, er, det er breaking news. Altså, det er en spoiler. Det ja. er ikke en spoiler. Det er bare breaking news. Det er det her. Ja, øh, Jeg er født og opvokset ind i sådan en øh, område. Ja. der hedder Solbakken. Øh, nogen vil kalde det nudister. Mm. Men øh, jeg er det. Jeg er det desværre ikke mere. En gang imellem svinger jeg lige forbi og, og tager tåret af. Du er men... ikke nudist mere? Nej. Jeg er men er det ikke noget, man... Altså... Hvor... Altså, er man det? Æh... Jeg kan da også være nudist, hvis jeg Æh... går går ud på stranden nu og ja, tager mit tøj af. Ja, du kan bare på Bellevue stranden men det her, det er sådan en livsstil, hvor du hører en campingvogn, og så smider du tøjet, og så render du rundt til Carsten øh, og, og Ole, og, og spiller betang, og du ved, ja, og hygger sig med det. Det er øh, apropos akavet i mange situationer. Ja. Yeah. For eksempel fællesspisning og sådan noget. Men yeah. der var sådan et sommer, øh, sommerprogram på øh, Godmorgen Danmark, hvor at, yeah. øh, at, øh, han kom forbi, Øh, og det den som er at, at han blev hængende. så vi øh, drak uh, skinny bitches til gang og bad nøgen på badebroen og så tog jeg en øh, en den gang øh, var det moderne ikke at tage en selfie, så, øh, så det tog jeg med ham i sådan en hvor vi øh, hvor vi var så øh, og Ej, det er sødt ja det er det er det vildt sødt jeg synes at han er utroligt sød ja det er ja. han også nogle gange eller hvad du kender ham bedre end mig ja ja, ja. ja. Øh, han er sød, men jeg tror også at han er meget afslappet med sin krop. Med sin krop. Det virker sådan, fordi ja. det er jo den første gang, og så smider han tårer og sådan meget overraskende. Ja. Jeg ved, øh, der er også en anden øh, lidt hvad hedder lidt øh, jeg skal ikke huske. også sådan en af de der værter der er også og bare været der bubber har været deroppe op og Går Går man så lidt og så måler sig mm. selv med de andre? Øh, jeg gør ikke, men Nej, jeg tror er du at meget. Nok? Øh, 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 jeg, jeg tænker, at den måde, jeg er født på, det, det, er, det, det er sådan, jeg er. Jeg kan ikke rigtig lave om på det. Øh, det kunne jeg godt, men. Men, men er det, det er ikke, det, ikke sådan det første, man kigger på? Altså, det er, jo, er det ikke I, lidt sjovt at Man scanner lige. Yeah. Det, det gør man. Man scanner lige. Uh, uh, yeah. og, så, uh, og så går man, uh, og så går man uh, over og siger: Hej, uh, hvordan går det ellers? Og så er det det, som det Og ellers, når du bare er der, så lige pludselig så forsvinder det bare. Så det ikke, så, Man er ikke så bange er for at var. få en rejsning sådan midt under en fællesmiddag? Ja, altså, Nej, ja, så tror jeg, at man ud. Hvad? Jeg så tror jeg, at man ryger ud. Hvis Nå, man det ikke, vil de man... ikke have. Nej, det er ikke så glade for det. Nej, okay. Ej, altså, det er sket. <laughs> så står man lige under lasagnen der. Ej, okay. Ej, jeg tror, det Så er... siger de bare farvel og tak. Ja, der der har været en. Men der er nogen, der er også får for øgenavn. Altså, for eksempel der var en, min mor, hun er det jo, og er og, og, og stolt øh, naturist. Øh, men hende og, jeg tror, hendes der var en, en overgang deroppe. Han blev kaldt Hesten. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Hvad tror du, Emils øgenavn ville være? Ja, det kan jeg ikke huske. Bleifisen? <laughs> ja. <laughs> Apropos Emil Thorpe, ikke også? Jo. Så har jeg et spørgsmål. Ja. Han går hele tiden og prædiker med Longevity. Hvem er det? Longevity er, er sådan et projekt, han er i gang med. Det er en, en form for livsstil, hvor han ligesom vil prøve at leve øh, for altid. Ja. Nå, ja, okay. Så ved jeg godt, hvad det er, men jeg vidste ikke, hvad det hedder. Men det er det der med, at han spiser sindssygt mange piller. Ja, Ej, det skal han lade være med. Men føler du, at han forsøger at ramme dig på dit levebrød? Ja. ja. ja jeg føler mig krænket. Jeg føler, at det er en konkurrent. Ja, det er jo også det, som. Jeg som, føler, at han er en konkurrent. Ja, lidt. Men, øh, om man set, så, så tror jeg bare ikke på, at vi er nået dertil, hvor der er nogen, der lever for evigt. Og hvis vi gør. Så, det, vil det, så vil det. Altså, altså, hold kæft, det vil være nederen. Men din business boomer også kun, hvis folk dør. Ja, og lige i øjeblikket der dør der mange. Okay. Ja. Interessant. Mm. Hvorfor tror du det? Det er, fordi vi går ind i en, øh, en stor overgang, hedder det, på dansk statistik. Jeg har det med at sådan følge med, hvornår man skal smide puljepengene til reklamebureauerne. Så nej, øh, ja. det er, øh, fordi jeg... Øh, <laughs> ja, man skal jo... Det er ligesom ja. Også, også Ja, det er, ja det er jo et arbejde. Ja, det er et arbejde, men ja. det for mig handler jo ikke om... Jeg håber ikke, at folk de stiller træsko i morgen. Men jeg håber, at når at der er nogle pårørende, der mister nogen så håber at de vælger mig, fordi at, at, de gerne vil have den bedste service, og mm. fordi de gerne vil have, øh, hvad hedder det, en, en, der, der ja, gør det ordentligt, synes jeg selv. Øh, og og det, øh, det, det, det der med, med overgangene i forhold til... <lød> det, jeg hylder mig selv ud i den, kan du høre det? Det var min ADHD, da de kørte. kørte <lød> ud af en anden tangent. Men dødstatistikker, Ja, studiestatistikker. Øh, jeg har gået ind og kigget på dem på dansk statistik, om hvor mange, der begår selvmord, hvor mange dør af rygning, hvor mange dør af kræft og sådan noget. Og så kan du også finde ud af, hvor mange blev der født i hvilken årgang, og hvornår har de regnet ud, hvor mange, der dør. Og lige nu, der dør der 150 om dagen i Danmark. Okay. Ja, det er cirka 67.000 om året. Ja, gud, hvor interessant. Næste, de næste fem år, der dør der øh, yderligere, tror jeg, 50 mere om dagen. Og er hvis sådan, nu jeg kan fortælle dig, at jeg er født i 1995. Kan du så se, hvornår jeg dør? Nej, men jeg kan godt give mig at regne på det, så kan jeg sende dig en SMS. Det må så, du gerne. Øh, så kan vi se. For om. jeg tror, jeg dør snart. Jeg Nej. tror, jeg måske Pff, har nogle gode år tilbage, men ja. Har nogle usund livsstil. Ja. Ja. Det kan du lave om. Nu? Jeg har meldt mig ind i fysisk form i går. Hvad er det? Jamen, det er et form for fitnesscenter, hvor det, deres logo er en lang kat. Det lyder meget som om, øh, det er et sted, hvor der kommer ældre mennesker. Fysisk form. <laughs> jeg glæder mig bare helt vildt meget til det. Men det er netop fordi, at jeg, jeg, jeg tror, at min krop er ved at falde fra hinanden. Ja. ja. Har du nogensinde tændt på en død? Nej. Nej, men, øh, men jeg, jeg men tænkte, hvis, hvis, øh, hvis, hvis de var i live, så, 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 kunne, de, sige. så det godt være... Fordi det, der sker med døden, den falder jo fuldstændig sammen med kroppen. Ja. <laughs> men øh, nej. Du var bandemedlem, og nu er du så bedemand. Ja. Tror du lidt, det er ligesom drengen, der render og smadrer ruder og vokser op og bliver glarmester? Øhm, nej. Det var sådan set... Øh, nej, det, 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 gør jeg ikke. Men, men, jeg, kan godt se, jeg kan godt se, hvor du vil hen i det. Men kan man godt bare sådan, kan man godt, kan man godt sige, nej tak, nu vil jeg ikke være bandit mere? Nej. Nej, så ris risikerer du at miste livet. Men du er her? Ja, det, der, var, der var nogle gode mennesker, der holdt hånden over mig. Men så. hvad så nu, hvis du møder en, en, gammel, en gammel kollega fra rockerklubben, og han og han er sådan, du melder dig ud, det må du ikke. Kan man så... Hvad gør man så? Ja, men jeg tror, øh, med tiden lærer, lærer alle sår. Med tiden lærer alle sår. Og, og, på et eller andet tidspunkt, så glemmer, glemmer man det, det der var sket, det der fortiden. Ikke? Altså, fordi jeg tror, at jeg var det så skulle jeg hænge ved. Altså, så, så skulle de være blevet ved med at at hænge sig i ting, som, som er passeret. Altså, og de mennesker, som det omhandlede dengang, de er jo enten døde, eller så sidder de i fængsel. Okay. Altså. Hvis jeg gerne vil være en rockerklubmedlem, hvordan melder jeg mig så til? Øh, jamen, så går du bare ned i en lokale forening og afleverer en, en meldingsbanket. Det er bare at sige til. Ikke? <laughs> ja, altså, ja. <laughs> det er, ej, jeg tænker, øh, det vil være svært for dig, Okay, ja. hvorfor tror du det? er det, øh, fordi jeg er kvinde? Ja, der er, de er meget øh, kønsorienterede, øh, så det er meget en mandeverden. Ja. Men altså, jeg vil foreslå dig at starte din egen. Ja. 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 Bad Moms er der en, er der en, er der, en rocker -klub, der hedder. Er det rigtigt? Men jeg ved ikke, om det kræver, at man skal være mor. mor det har jeg ja. ikke lyst Bad til. Bad Moms. Ja. Ja, det har jeg selv. Ellers tak du. Nej, nej. Du skal ikke have børn. Nej, hej. nej. Nej, ja. det, er, det er en god beslutning. Bad girl. Ja, men det er den lidt taget, ikke? Bad girl, jo. er ikke det? Er det ikke den der fra... Øh... Ja, en film, jeg ikke kan huske. Den har jeg det tit. At du ikke kan huske noget? Ja. Det har jeg æder med mig. det bliver også tit akavet, når man gerne vil fortælle øh, et eller andet. Og så når man bare aldrig til pointen. Øh, og det er, det er specielt fordi jeg ikke kan huske noget. Ja. ja. Og det er det er godt at ødelægge en god sammensætning. Du skriver på din hjemmeside, at det at være bedemand for dig er en livsstil. Mm. Handler det ikke mere om, at folk skal dø med stil? Øh, nej, det handler om, at øh, altså, jeg kan jo godt lide når folk dør med stil. Altså, ikke at de dør at tager billetten på en fed måde, men at de bliver begravet med stil. Altså, hvor det bare fyrværkeri og det er et, et kæmpe fest. Man, lidt ligesom Dennis Knudsen, han siger, at I skal bare sejle ud med en båd, og når det skal være sørgeligt, og når I så, når, når, når så er I færdige med at tude, så skal der bare holdes og alle skal bare... Øh, jeg glæder mig lige vildt meget til at deltage i den begravelse. Ja, jeg kan godt forstå. Du var inviteret, jeg kunne forstå. Ja. Men tror, Sådan, du, det tror jeg skal jeg, spørge hans. ham, om du må komme med? Det må du godt. Ja. ja. Så kan vi følges. Eventuelt kunne jeg stå for den. Nå ja, det vil selvfølgelig være bedst for dig, kan man sige. Det vil I og ja, med, at du er ja. bedemand. Ja. Jeg synes, han er, han er en flink fyr. Ja. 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 Han er en cutie cute. Ja, han er. Ja. ja. Hvad var spørgsmålet? <laughs> det var. Øh, det var, at vi ikke kunne huske. Det. Hvis min far han skulle begraves, ja. hvordan ville du så gå til opgaven? Så vil jeg. Øh, hvis du ringer ind til mig, så vil jeg sige: Jamen, øh, det er jeg ked af at høre, og jeg øh, vil gerne have lov at kondolere. Ja, så vil jeg sige, Øh, så vil jeg sige, øh, sige, sige at øh, ja, jeg er selvfølgelig ked af det på din vegne, og, øh, og vi skal have en samtale. Men det er også det, det, er en hård en at skulle sidde og bruge sin far til lige præcis det, ikke? Jeg, har, ja. jeg har selv tænkt tanken, men, øh, men, øh, men, men så vil du vi tale en samtale, og så vil jeg planlægge ud fra, hvad øh, at leve din mor? Ja. ja. Så vil jeg planlægge ud fra, hvad jeg synes. De er på, ikke? ikke sammen. De er ikke sammen. Nej, okay. Men... Det vidste jeg ikke. Nej. Nej. Det var lige... Ja. <laughs> endnu en. Ja. Ej, jeg kan faktisk mærke, at jeg bliver lidt berørt af det. Ja, det kan jeg også Tanken forstå. Tanken om, at min far, han... Måske dør, og snart. fordi Uffe, han, han, snart? Bare fordi han er, som han er. Ja. lever det hårde liv. Ja. ja. Jeg ringer lige til ham. Ja, Ligesom til, om han er lever. Ja. Han kunne godt være død i dag, jo. Ja. Hvorfor tror du det? Var det hans telefonsvar? Ja. Ja, men Jeg det, det er ikke sikkert, lige... at han slår. Jeg tror, han er på arbejde. Hvad laver han? Han er lagermanden nede på flodstationen. Men så er der jo altid nogen dernede sammen med ham. Hej, musik. Hej, lever du? Om jeg lever? Ja. Ja, ja det gør jeg da. Også i, i bedste velgående? Det synes jeg. Nå, det var det dig, det høre. med dig? Lever jo, du? jeg holder ud. Ja. Mm. Mm, det var bare det. Ja, det var da... Du ringer lige rundt og hører, om folk har det godt? Ja. Ja. Er Er nu galt? Nej, jeg sidder bare med en bedemand. No. Mm. Hi, hi. Job, som, uh... Nå. Hej, hej. Det som... Jeg, jeg lyttede jo med, da, det, det, Flemming var med ind. Ja. Han lyder utrolig rart, din var. Tak. Ja. Er hey, jeg er... glad for, at du siger? Ja. Og jeg hey, har et godt bånd sammen. Ja, det synes jeg. Et stærkt bånd. Et stærkt bånd, ja. ja. Og så er det jo også endnu sværere, når man øh, oplever til de familier, der har et bånd, der bliver brudt. Øh, ja. men, men nogle gange, så sidder man faktisk også, øh, altså, at, at, man oplever det modsat. Altså, at det er faktisk ikke, at de sidder i en men at det er faktisk en lettelse for dem. En Ja. sådan ville jeg nok have det, hvis Emil Thorup døde. Ja. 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 Hvem er den mest kendte, du har begravet? Øh, Britt Bendiksen. Ja, så Erik Brandt. Men, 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 men Britt Bendixen, der var, der var smæk Det var, den, det var en af de smukkeste bisættelser, okay. ja, som jeg har været til. Også øh, fordi øh, der var flere øh, store sanger, der sang. Øh. Ja. Bliver du selv rørt til de du så det? Øh, den der gjorde jeg, men det var mere sådan tanken om, at øh, du så vild med dans, ikke? Ja, den der, øh, kan du huske den der, den der klapton, hun altid lavede, når de skulle... Når de, jamen, I skal følge den rytme, og så sidder hun der med sin solbrænder og satte selv solbrænderne op i, i panden på hende, da jeg hentede for det hospice, hun døde på. Øh, og, og der... Der, hvad hedder det... Øh, I kirken, der er hendes søn øh, tal, holder en tale, meget rørende tale omkring sin mor. Øh, og og der, der, der synes de, at... Øh, jamen, nu skal vi lige klappe en sidste gang for min mor. Den ramte den på en eller anden måde, For det, det er jo tit der, hvor man dykker ned i, hvem det menneske var, og, og hvad de ligesom... Det kan man, det kan man simpelthen samle i, i hendes klap på en eller anden måde, hvor man sådan... Samhørighed omkring hendes liv, om det, hun lavede med dans og takt og alt det der, og, og, og hun blev båret ud øh, af kirken, Holmens Kirke der, og det var simpelthen... Øh, det var smukt så, har jeg, så har jeg nogle... Jeg havde Mærle, en lille pige, som, som gik bort fire et år. Hun havde en sygdom. Det kunne øh, været forfærdeligt. Ja, det giver aldrig rigtig mening. Nej. Øh, sådan, at, hun, at, nej. Sådan børn, også sådan børnekister. Ja. Det er næsten... Det er ikke til at holde ud. Nej, de er tunge bære. Men de er ikke, ja, altså ikke fysisk. Det er så let ja, ikke. Ja, ja det er præcis. Men, man er alligevel tunge øh, heroppe, ikke? Ja. I hjernen. Lige præcis. Vi er Men, øh, men Hvornår ja, det var... Hvornår har du var, sidst, øh, Det var til... Øh, det var der til, da, da vi hentede... Øh, der hentede Mærle der. Okay, der græd, så bare ned Ja. Ja, der, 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 der græd ja, for en familien og, og, dem, der var. Fordi det, jeg, kunne ikke, jeg, kunne jeg kunne ikke det tilbage. Nej. Så, øh, vi, vi man græd ikke over, man død, men jeg græd over, det de havde mistet. Ja, Ja. Det er jo sådan, det, det er jo ofte sådan, det er, ikke? Ja. Fordi vi skal jo alle sammen den vej. Ja, heldigvis for det. Ja. Ja, fordi så vil jeg være arbejdsløs. Altså ikke, jeg håber, at der er nogen, der dør. Nej, nej, men det er jo klart, det er du... Ja. Der er dit driving. jo, og så også, ja, så det der med, at man lige får for, for, menneskerne ind under huden. Altså, øh, i går, der hørte jeg en podcast, faktisk en narkobetjent, den jeg selv har været med i. Med Shoko? Med Shokopop og øh, Pernille Brunse. Ja. Hun, jeg har kun øh, hørt om Shoko. Choco. René? René. og Pernille. To dejlige mennesker, men... Øh, hvad hedder det? Der hørte jeg et afsnit med en øh, psykiater, som arbejder i psykiatrisk afdeling, som har prøvet nogle af de vildeste ting. Og der er bare sådan en øjenåbner nogle gange. Det får man, når man lytter til podcast. Jeg har ikke fået sådan en stor øjenåbner for din podcast. Jeg har lyttet til din afsnit, men det er ikke for at være, men, men det er bare sådan mere. Ja. Ja, men det er sådan en underholdning for mig. Men her der var sådan ja Ja. Så fik du udlagt den stemning. Ja. Der er døde stemningen. <laughs> ja, undskyld. Men, øh, men der bliver jeg ikke så oplyst, der bliver jeg mere bare underholdt. Så det er jo også positivt. Men her der blev jeg sådan oplyst på, hvad det vil sige at være øh, hvad hedder sådan, empatitræt. Øh, fordi hun har simpelthen oplevet så mange sindssyge ting. Så når de der patienter, de kom ind og sagde igen, at jeg har lyst til at slå mig selv ind, fordi det er så hårdt, og øh, min bil er lige punkteret, og konen er gået frem, og Ja, altså, så kan man godt forstå, at forestiller mig, at hun sagde det ikke sådan der, men det er bare det, jeg forestiller mig, at man skal høre på hver dag. Jeg, jeg tager snart et pilleglas, fordi jeg kan, kan jeg ikke holde Jeg har faktisk indenhed. gerne vil slå mig selv i alle en gang. Det er forfærdeligt. Det er en forfærdelig følelse at have. Ja, det er ikke sjovt. Jeg kender den. Men, men nu siger jeg bare, at at, at at være i det job og skulle høre på sådan en, som det kunne have været mig selv. Mm. Jeg har også været indlagt. Og, og været inde der, og, øh, og så, så sidder der en, øh, en psykiater der siger, jamen nogle gange kan jeg bare blive så empatitræt, mm. at man hele tiden skal give den der empati og føling med, øh, og det, det gør, jeg jeg nogle gange sætte mig ind i mit eget job, hvor det slår mig bare lige, det er jo ikke fordi. Jeg, Men du sidder vel jo også bare og håber på, at de gør det? Dør? Ja. Nej. Nej, jeg håber de vælger mig, hvis de dør. Okay. Eller det pårørende vælger mig. Ja. Jeg håber ikke de dør. Fordi Nej. Det, jeg håber ikke. Det, det håber jeg ikke for nogen. Ja, Nej. Måske en enkelt eller to. Men ellers så, ja, ja. Så, ja. Øh, ja. Så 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 øh, ja. Altså altså sådan en som Anders Breivik eller et eller andet der må gå skridtsvinge eller. Øh ja. det. er præcis. Som yeah. Der er nogle af dem, at man håber så altså, kan de ikke bare. Kan de ikke bare? Ja. Ja. Emil. Ja, men jeg ved ikke, hvad du har med Emil. Han er jo en sød fyr. Ja, det er han. Er ja, artist. og han, han, er, han, er, han er rar og, og ja. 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 store øre. Det store øre. Jeg tror godt, jeg kunne finde på at hjælpe, eller jeg tror godt, jeg kunne finde på at vælge dig, hvis jeg dør. Kunne du? Ja, det tror jeg. Jamen, du, det virker, så ikke... du virker rar. Tak. Jeg var lidt skeptisk, fordi du er, er ex-rocker, ex-ex-rocker. Ja, det kan jeg godt forstå. Du har jo, du, og jeg kommer jo fra, altså min storebror er jo betjent. Ja, okay. Du kan godt se, der er lidt... Ja, der er distance der. Der er en distance. Men nu er jeg jo blevet venner med en betjent, René Dahl Andersen. Nå ja, Choco. Ja, ja. Shoko der. Og jeg har jo også været venner med kriminelle, så... Nå, hvorfor? Jeg tror, det var de eneste, der var oppe i Frederikshavn. Nå, ja, de smuler meget haste. Det var lidt de eneste, man kunne blive venner med. Ja, ja. Så. Ja, men øh, ja. Men du, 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 du. virker ikke som en kriminel. Nej, det er jeg heller ikke. Mm. Nej, ikke mere. Ikke mere? Nej, jeg har været. En gang kriminel, er man så ikke altid kriminel? Øh, nej, nej, jeg slupper det. Jeg gad ikke mere. Gad det, der ikke mere. er for meget bøvl. Ja, Ja myndighederne efter en, og, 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 og samvittigheden over for det, man har gjort, og sådan noget. Det er det, man skal slås med meget. Hvad er altså. det mest kriminelle, du har gjort? Vil du sige det? Ja, det du er... Du har jo ikke dræbt øh, en, jo. Det er jo meget kriminelt. Ja, det. men jeg har lavet røveri. Okay, hvor ja. du har sagt, kan du så give mig de penge? Ja. Dår, eller jeg hakker dig sådan en. Nej, det sagde er jeg ikke. Det? Nej, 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 nej. Ja, fordi de gik. Dem, øh, de så godt. Ja. Så... ja. ja. Det var virkelig dårlig røveri. Okay. Ja. Men Hvorhen var det? Øh, det, var i en, det var i en havn, Hvidovre havn der. Men det er faktisk lidt nederen, fordi jeg har gået med den der var følelse. Var ja, det med kniv? Ja, det var kniv. Ja, og det er det værste, jeg ved, det er knive. Altså ja. folk, der har knive med. Jeg ved du hvad, sådan har jeg det også. Ja. Faktisk det er så lortet et våben. Ja, man kender også bare, når man skærer sig i fingre. Så prøv at forestille dig, hvis man er stukket. Ja, det er jeg selv blevet. Er det rigtigt? Mm. Hvor er gør det ondt? Ja, nej, ikke, nej. Øh, jeg kunne ikke mærke det. Ikke okay. før, øh, ikke før at, øh, bevidstheden den kom tilbage igen. Så du, du, Nå, du, du var det lige noget. ude, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Men, men jeg var i chok. Ja, klart. Ja, så, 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 og det er bare et nederen våben, fordi... Ja. Ja, og fordi det kan gå så hurtigt. Jamen, ja. Ja, så er ja. så er du færdig. Boom. Ja, så er du færdig. Bum, med lommen. Ja, ja. ja det, det går så stærkt. Men altså... For nogle af de ting, jeg har gjort, så er det måske okay, jeg har taget betragtning af ikke situationen, men at jeg lige fik en straf der, på en eller anden måde. Det er lidt uh, massivt sagt ikke? Lidt det samme, som det røveri, jeg lavede, det føler jeg også, at det, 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 det bliver jeg stadig straffet for den dag i dag. Altså okay. i, i min, sådan ind i hånden, når man lige kommer i tanke om det. Yeah, ja, som så, så, sådan, ah. Ja, det er fandme dumt. Det, yeah. det var den dummeste beslutning at tage og, og gøre de ting, jeg gjorde, for ja. de mennesker, jeg gjorde det for, fordi de sidder faktisk og har det forfærdeligt. Ja. ja. Vil du sige undskyld til den nu? Ja, og, og det er også... der øh, kigger vi op i kameraet. Men øh, hvis øh, I ser med, så, øh, så vil jeg gerne... Øh, og det mener jeg helt, helt dybt seriøst. En, en, en undskyldning for at, at tage så dum beslutning øh, som 17-årig, og lave et røveri. Øh, og, og, og muligvis har... Ja traumatiseret jer, ja, som jeg gjorde overfor. Så undskyld. Det var flot. Tak. Tak for det. Tak. Det er alt På samvittigheden? nej. Okay. Nej. Jeg har ikke mere. Hvad med din jobsituation? Jamen, øh... Det det, Rockerklub kunne sagtens være noget for mig. Rockerklub kunne godt være. Ja, jeg kan godt lide motorcykler. Jeg havde engang en, en kæreste, der kørte på en motorcykel. Okay. Og jeg synes fandme, det var fedt. Ja, det kan jeg også godt. Man kan noget. Så, men, øh, men hvad med at køre rostord? Jeg ved bare ikke, hvor fedt det er at køre rundt med døde mennesker. Men, Har du nogensinde oplevet, at der er nogen, der siger sådan... Yeah nej men jeg har drejet engang, øh, hvor der var en, der var så, så bagi, der var sådan lidt, så kom der sådan en... <lødder> så var det, fordi hånden der Ej. ligesom var glædet. Man fik, man til lige sådan, der var virkelig lyt den, der sad helt stille, og så drejede jeg bare, så kunne man bare høre det. Boom. Så tænkte jeg, du ligger jo hænderne heroppe, og så var det, ja. fordi den sådan var røget ned i bunden af den. Så kunne man så høre, det ja, var en tung arm, men der også. Det ved hvor meget sådan en arm var jeg, ja, den, ja, ja. ja, ja. <lød> Den men men ja, man ser nogle vilde ting, det gør man. Ja, det. ja det, jeg tror ikke, jeg har lyst til bare at lukke øjnene for ting. Ja, jeg tror jeg ikke, du vil være så god til det. Nej. Og så græder jeg rigtig meget. Ja, det jeg ikke. har lige været i Paris, som sagt, med en god ven, jeg har. Var det fedt? Det var mega fedt. Så siger jeg til ham fire dage, altså sådan, lige da vi kommer derned, fuck, jeg spiser hurtigt. Mm. Jeg spiser mega hurtigt. Snegle eller... Nej, men bare alt. Okay. Jeg altså, sluger min mad. Også fougra. Så spiser du fougra? Ja, jeg kan godt lide fougra. Nå, no, jeg synes, det er sådan lidt harsk. Mm, jeg kan godt lide det. Nå. No. Og så fire dage efter, er vi ude at spise, og spise, så sidder vi og får østers. Ja, og så siger det. han, du spiser virkelig hurtigt. Der begyndte jeg at græde. Hvorfor? Det synes jeg bare ikke, han skulle sige til mig. Nå, og blev du ramt af et eller andet? Ja. Følelsesmæssigt? Ja. Men det må være et traume der sidder Jamen i det. Ja, jeg har haft anoreksi, det derfor. Ah, ja. altså giver det mening jo. Ja. ja. Var du så sådan helt tynd? Ja. Yeah. Okay. Hvad med, spiste du men slik eller noget? Nej, det gør jeg så nu. Det er det, jeg primært lever af nu. Det er slik? Ja. Ej, det er ikke så sundt. Så. Offe og få Og gras. Okay. Hvad så I noget specielt der? Ja, det hele. Det hele? Ja. Yeah. Sådan en bus? Nej, det, nej, vi gik bare rundt. Nå. Ja. Og så... Louvre og på, hvad hedder det der, tårn, det Eiffeltårnet. Garfeltårnet, ja. Garfeltårnet, ja. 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 Var I oppe i det? Nej, jeg skal ikke op i det sådan noget. Hvorfor? Jeg har højdeskræk. Jamen, så kan det være, at det modvirker højdeskræk. Hvad hvis man falder ned fra Eiffeltårnet? Er der nogen, der er døde fra Eiffeltårnet? Fuck, det er et godt spørgsmål. Ja. Det kan jeg at undersøge bagefter. Ja. Ja. Der er altså... Der er langt at falde. Der er krafted med langt, Der kan du nå at tænke mange tanker der. Ja. ja. Ja, men det er også det, når man ser i World Trade Centers, og når sådan nogen ser det stadig, de der klipper og tænker, når de hopper ud deroppe fra, inden de rammer. Altså, det må man være forfærdelig død. Det må være den værste død. Ja. Altså, så, så, så hellere drukne. Du... Eller... Nå, vil du hellere drukne? Ja, det vil jeg hellere drukne. End, Hvad vil fordi, du hellere drukne det... eller brændes? Drukne. Ej, okay. er det rigtigt? Ja, jeg vil hellere drukne. Ja, fordi jeg tror, det går Har du set sådan... Game of Thrones? Nej, det er lige en af de serier, jeg ikke har set. Du ikke har set? Nej. Nå, men der, er bare, der, de, der brænder de virkelig meget. Og der tænker bare, det må bare... Ja, ja, er du sindssyg? Nå. Nej, jeg, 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 ved ikke. Jeg har ikke, jeg har ikke blevet tjekket lidt for nylig. Øhm, og de brænder bare. Ja. Altså, og der tænker jeg, det må bare gøre vildt ondt. Ja, Ja, det, det, kunne jeg godt forestille mig. Jeg har set engang en, der blev kogt, i, men det var også en serie. Det gjorde man med, med piraterne. Øh, I gamle dage, så tog man simpelthen en stor vandkedel, puttede man ned i, og så øh, og kogte dem. Det, det, tror jeg, det må være værre end at drukne og brænde. Det går langsomt, langsommere end at brænde. Fordi brænder du, så er det bare sådan... Og så dør du sikkert af... Altså, du besvimer bare, ikke? Ja. Øh, drukner du, så rører du ned, så kan du trække vejret, <skræk> trækker ja, du vand ind, forestiller mig, og så er du ja, kval, og ja. så besvimer du, og så er du død. Mm. Det går sådan forholdsvis hurtigt. Ja. ja, det er ubehageligt, men det er, ja. det er der så mange ting, der er. Og flyt lige der lugter, det kan fandme også være ubehageligt. Så hvad synes du er mest ubehageligt, at være med i den her podcast, eller flyt lige der lugter? Flyt dit, der lugter. Okay. Ja. Jeg synes, det er rart her. Synes du, det var mest ubehagelig at se Emil Torp nøgen eller flytte liter der lugter. Den er lidt svær. kan jeg godt forstå. Ja, men øh, og ikke noget no defense Emil, men øh, no defense. Ja. Så tror jeg sgu hellere, at jeg vil flytte lige, og lugter. Ja. Fordi, fordi så har man ikke det med i bagagen, Nej. Eller? Ja. ja. Er du okay? Har du været kiste glad for at være med? Selvfølgelig er jeg kiste glad. Jeg er bedemand, selvfølgelig er jeg kiste glad ja. for at være med. I, uh... Er du kørt i en rustvogn herinde? Uh, nej, det desværre ikke. Jeg skulle have gjort det, fordi det er umuligt at finde p-plads, og det nemme er bare at smide rustvognen ind til højre, Okay, bruger gardinerne ned, og så... Øh, så får små... du ikke nogen pebede, eller hvad? Ja, ikke, ikke endnu. Jeg ved ikke, om jeg må, men det er også en lidt fejhold, ikke? Men det er bare lidt. umuligt at finde ja. parkeringsplads ind, Og, og så ved jeg bare, hvis, hvis jeg skulle hente det lige et sted, så kunne jeg godt lige... Så hvis, hvis jeg lige... Så ja. På den måde, så er det jo også lidt... Hvad er du, hvad er du kommet kørende i? Øh, øh, min kæreste bil, fordi min egen den er til rens. Hvad, hvad kører du? Hvad kører Peugeot 307. Ja, det er jo okay, pigen. Det er lidt irriterende, fordi man skal sidde og skifte gear, så jeg fik lidt ondt i venstre fod. Okay. Eller kan faktisk knæet, kunne jeg mærke ja. det, ikke? Ja. Det lyder som om, det er nogle store problemer, du render rundt med. Ja, så nogle gange. Ja. Tak fordi du ville være med. Ja, tak, tak fordi jeg måtte komme, med. Ja. Jeg... Er, du, er du glad for det? Jeg er glad. Om Hvis rigtigt. du skulle vælge mellem, hvilken podcast der var bedst, den med ham, Choco eller min? Og de er lige gode på hverdags måde. Ja. Fair. jeg tager, jeg tager det. Færre. <laughs> uh, jeg har aldrig hørt den. Har du aldrig hørt den? Nej. Heller ikke mit afsnit? Nej. Undskyld. Ja. Men det var faktisk lidt, fordi jeg fik fortalt af min storebror, at ham der Choco, han havde, han, grunden til, han ikke er betjent mere, er fordi han stjal fra politiet. Ja. Yeah. Og det har han sådan lidt høstet sin form for øh, fame på. Mm. Og det synes jeg bare virkede sådan lidt irriterende. Ja, så prøv at møde manden i stedet for. Okay. Man, Jamen, han arbejder jo herinde. Det ja, kan det, være, det er godt. Altså, tag lige en kop kaffe med, og hvis okay. du skal gøre ham rigtig glad, så tag en øh, kardemommesnor med. Okay. Det er hans favorit. Det kan han godt lide. Ja, ja. Han okay. elsker at lægge op på Instagram. Kardemommesnor. Ja. Elsker at han at lægge op <laughs> på Instagram. Ja, så skal han lige med i studiet med brunse og kardemommesnor. Shogo der, han øh, er... Det, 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 Hvad er... din øh... yndlingskage? træstam for lavkærehuset. Det, det er også min. Nej, det er kræftet de rigtigt. Ja. Og jeg spurgte faktisk Thomas, ja. om han ville have en hindbærsnitte med, og så skrev han nej, så skrev han, hvad med en lille træstam, og så skrev han, at han havde fået diabetes. Åh, for helvede, er det rigtigt? Så han kan jo også være, at han dør snart. Nej, det håber jeg ikke. Nej, det er han er jo Polymors, øh, hvad hedder det? Guru. Ja, guldår. Ikke? Ja. Det er et koppel nok. Koppel? Nikolaj Koppel. Han er nok jeg tænker, er det, ikke, er det ikke Thomas, der har hånd på roret? Ej, det er det sat ikke, Kan du få mig ind på Podimo? <laughs> altså, kender du koppel? Ja. Okay. Han liker mine billeder på Instagram. Nice. Så på den måde er vi ret tætte. Det vil sige, han godt kan lide dig, eller? Jeg, synes, Jeg tror, flot. det er en af hans ansatte. Nå. Det er det ikke lidt sådan en eller hvad hvis en chef lager ens... Det er sådan arbejdsrelaterede billeder, han leger. Nå, okay. Ikke det er sådan ikke private. Sådan, ikke private, nej. Nej, jeg leger også min øh, mine ansatte. Ja. Ja. Så på den måde, det upassende. Ja, det er min kæreste. <laughs> okay. Åh, <laughs> oh, sjovt. Ja. Okay. Så er det jo bare et billede af dig sikkert, du liker. Du ja. liker bare dig selv. Jeg liker mig selv med hende. Ja. ja. Færre. Ja. Jeg havde gjort det samme. Ja, jeg synes, hun ligger nogle mange, mange flotte ting op. Flot, ja. Ja. Nå. Jeg skal tisse. Ja, men øh, så lad os runde af. <laughs> tak fordi du ville komme. <laughs> selv tak, du.